det sidste himmelark. Himmelark, det er sådan, ja, det mandlige og det kvindelige princip, og så øjet, det tredje øje, der ser igennem, og så er der musik. Ja, det er sådan set, det bliver så det sidste her. Det er ikke egentlig det sidste i rækken. Og, men det blev det her, fordi jeg gik ind, der var et billede, der stod på det, og så kommer det her som det sidste. Og det er sådan, igen, musikken, det betyder så meget. Nu maler jeg jo også og skriver med på mere også. Og det har så meget at sige for hele den harmoni, der er. Gennem musikken kan man med det samme skabe et nyt univers. Og det er svært at sige, men gennem det kan man stemme med det hele. Og så får man de harmonier, man ønsker sig. Og det her, det er så også sådan noget, det kan man se, der foregår ude i rummet. Og man skal også kunne forestille sig noget andet. Nu har vi jo haft krig med disse islamister i mange, mange år. Man skal også kunne forestille sig noget andet. Man skal så stadig kunne bygge noget andet op, et andet håb. Men jeg tror, det håber om fred med rummet, håber om kærlighed også. Fordi det er det. For ellers så går vi stå og bliver bitre, så kan vi ikke relatere til nogen. Og musikken, den løsner op for altid. Det synes jeg, man gør. Men man siger også, at musikken kan man ikke standse, og man har ikke kunnet standse det her under 2. verdenskrig. Man havde instrumenterne rundt omkring i verden. Man spillede under krigen, og det lykkedes dem. Det har jeg også skrevet lidt om i konkrete sang, tror jeg, det står. Musikken er fortsat. Men så har jeg sådan set benyttet det her. Så har jeg benyttet det her. De her forbindelser. Ja. Ja. Det kan jo se, at musikken fortsætter det. Det handler så også om en 1912-motiv. Det i den her. Og så kan jeg jo sige, at der står nogle bøger herinde. Og så kan vi jo se, hvad står der her.